Endelig er alene. Nu kan jeg jo snakke sådan her, fordi der er ikke andre til stede. Jeg tror, det første, jeg vil gøre, det er at gå på toilet. Med åben dør. Nu hvor man er alene hjemme, så kan man jo så kan man være så mærkelig, som man har lyst til. Men ja, det var alt jeg havde for jer. Det er alt jeg havde til jer for den her gang. Det er alt jeg havde til jer denne gang. Sådan siger man det. Vi ses.